Hvad? Jeg steg bare af. Jeg er glad for, at der var et træ. Der var træ. Det havde jeg ikke set. Jeg kan ikke mærke det. Har du græs ved hullet, eller hvad? Lidt på... lidt på næsen, og lidt på kinden. Den kunne jeg godt mærke, den gren der. Den havde jeg ikke lige set. Min læt, den er bare dobbelt så stor, du kan mærke. Jeg gik efter den der lille gren der. Jeg havde ikke lige set den der den anden. Nå. Fuck det. Det er bare videre. Hvad jeg ikke kan mærke i dag, det kan jeg mærke i morgen.